Hej med jer. I får lige lynkursus i at beskære jeres roser. Og nu er vi jo i december, så det er jo et rigtig godt måned at gøre det i. Januar er også rigtig fint, men nu skal I prøve at se her, hvordan man lige gør det dejligt nemt. Her har vi for eksempel en moderne rose. Og I får den hurtigt, det er, at vi klipper lige her. Jeg klipper altid bare sådan cirka i knæhøjde. Fordi jeg vil jo gerne kunne dufte dem til sommer, uden at jeg skal bukke mig helt ned til jorden der, ikke? Så bare gå ind, og så klipper I. Der, sådan der. Og se her, der er en stor, en fin en her. Ned med den, sådan. Upti. Og så kan I se, hvis I kan se det, så er den hernede. Og det er jo et super godt tidspunkt at klippe sine roser på her i december og januar. Fordi hvem har lyst til at klippe i sine roser i april måned, hvor de har fået store flotte skud? Ej, så hellere gøre det nu, så er de rigtig, rigtig flotte, når sæsonen starter. Frost, ja, ved du hvad, det dør de altså ikke af. De får lidt skader, men så klipper I bare et øje ned mere. Men det skal I altså ikke være bange for. Jeg har altid klippet mine roser, specielt de moderne, her i december og januar, og det virker altså. Så hvis I ikke tør at gøre det, jamen så bare prøv med en enkelt, og så se hvordan det går, ikke? Og det samme med de engelske roser herovre. Der skal I huske, at det er jo buske, så de skal egentlig bare nusses, og det vil sige sådan cirka 20-30 cm ned fra toppen af her, ikke? Og så klipper I bare derhen af. Og det må I også meget gerne gøre nu her i december. Hvorimod alle, hvis I kigger herover, de historiske roser, det er altså noget, der foregår, når de er afblomstrede. Det vil sige typisk det bedste måde at gøre det på, og det bedste tidspunkt, det er i august. Så lige nu har I moderne roser, så er det bare med at komme i krig. Så det var lige en meget hurtig lektion i, hvordan man beskærer sine roser, og hvilket tidspunkt man gør det på. Og det kan man jo selvfølgelig se meget mere om og høre meget mere om, når jeg holder mine foredrag. Og følg mig meget gerne på Facebook og Instagram, ikke? God dag til jer. Hej.